Nu har jeg taget mine AirPods af. Er der lyd på nu, hvor jeg har taget mine AirPods af? Og der er lyd på. Så af en eller anden grund, så skulle vi have de første minutter uden lyd. Jeg tænker, prøv lige at mærke efter, hvad det egentlig gjorde ved dig, og hvad det gjorde ved din sanseoplevelse. Jeg tænker, der er en mening med det. Vi skal arbejde med fjerde dimension i dag, som er følelsernes og sindets rige og den kollektive bevidsthed. Så når du får den oplysning oven i manglende lyd, hvad tænker du så om det her? Jeg har nået at bringe jer ind i City of Light i femte dimension. Jeg håber, at du havde fornøjelsen af at mærke skiftet og den modtagelse, vi har fået i femte dimension. De væsener, der er til stede i aften, griner kærligt af os og siger, der skal i virkeligheden ikke særlig meget til at ryste et menneske. Vi skal bare for eksempel fjerne lyd. Jamen så bliver mennesket sådan, Gud, hvad sker der nu? Agtig. Er det rigtigt? Og hvor de siger, det er sådan nogle ting, som vi faktisk arbejder med, når vi arbejder med fjerde dimension og med at bringe den i balance. Det er, at de udfordringer, vi møder i dagligdagen, jamen at vi er bedre til ikke at give efter for de følelsesmæssige impulser. Det krystalværktøj, som City of Light har kodet med fjerde dimension, går ind og arbejder med vores vildfarende følelser og impulser. Og det går ind og balancerer vores kollektive felt. Fordi du kan måske forestille dig, at det lille, den lille forvirring, der var hos dig lige før, når der ikke var nogen lyd. Prøv at forestille dig, hvis det var en stor forvirring, du havde, og at mange mennesker delte den forvirring. Jamen så lige pludselig bliver vores kollektive felt i fjerde dimension forvirret eller præget af forvirring. Og det samme gælder med for eksempel frygt, som er en af de allerstørste følelsesområder i fjerde dimension. Prøv at mærke den energi, som er til os lige nu, som City of Light-fællesskabet tilbyder dig. Vi får en forberedende balancering til det øjeblik, hvor vi træder fuldt ud ind i fjerde dimension og begynder det arbejde, som jeg har fortalt lidt om nu. Hvis du mærker en uro eller tænker, gad vide, hvad jeg kommer til at opleve, bliver jeg hylet ud af den, for eksempel. Det er en frygt, man godt kan have som menneske, når man skal balanceres. Og der er det vigtigt for mig at fortælle, at alt hvad vi laver i City of Light er healing, balancering,
transformation, aktivering osv. går ud på at samle dig og på at styrke dig. Vi arbejder ud fra Golden Child-energiens personlige power, altså at vi står stærkt i os selv. Så når vi om lidt kommer til at bevæge os ind i fjerde dimension, så er det med henblik på at få dig samlet og få os samlet på Buddhas gyldne middelvej. Altså der, hvor der ikke er polarisering, hvor tingene ikke er sort-hvide, men hvor at vi er i total balance med os selv og vores omgivelser. Så bare tillad dig selv og dit sind at lige reagere lidt nu. City of Light siger, nu skruer de lidt op for energien, sådan så at du måske tydeligere kommer til at mærke nogle steder i dit sind, som du måske gemmer lidt væk, eller som du ikke kigger så meget på til daglig. City of Light siger, de håber, at du føler dig tryg i denne energi, og at du kan mærke den, de hænder, den energi, der ligesom er inde og støtte dig, med henblik på at bringe dig videre. Vi skal lave to forskellige øvelser, kan man sige. Og det er med vilje, at det er nogle nedskrevne øvelser, fordi når vi arbejder med sindet og følelserne, så er vi inde i et space, hvor at vi går ind og beskriver ting. Det er jo meget det, vi bruger vores sind og følelser til at kollektive felt. Det er at beskrive ting. Og det vil sige, at metoden, jeg bruger i aften, er også en, der falder i tråd med den dimension, som vi arbejder med. Vi skal arbejde med to krystalværktøjer, to forskellige metoder, man kan arbejde med de her krystalværktøjer på. Den første er en golden healer, som er kodet med fjerde dimension. Den anden, vi skal arbejde med, det er golden child energy anchor. Det er en mindfulness og projektsten. Og det er to forskellige måder, man kan arbejde med sit sind på. Og jeg er super spændt på at høre, hvad du synes om de to forskellige måder. Og jeg håber, du vil nyde det. Prøv lige at mærke, hvordan du har det nu. Er der uro i sindet? Eller er der mere end ro? Eller forventning. Hvis du har lyst til det, så skriv et par ord i chatten. Og ellers så skriv det på dit papir. Godt. Jeg fornemmer, at vi er klar til at bevæge os ind i fjerde dimension. Hvis du har krystalværktøjet til fjerde dimension, så tag det nu i hånden. Og til dig, der ikke har det, og tænder jeg det nu, sådan så du kan mærke energien. Den kommer nu. Værsgo.
Måske lægger du mærke til, at det følelsesmæssige område er enormt. Det har et kæmpe omfang. Det omfatter faktisk også området, som du kender som din aura og som jordens atmosfære. Så det er faktisk noget, vi har ganske tæt på os. Jeg håber, du kan mærke, at med denne her energi, der kommer du ind i balance, og der er en styring på, hvad der sker med dig og med vores energier. Du skal nu spørge dig selv. Kender du følelser, der kommer inde fra dig selv? Og følelser, som kommer ude fra dig selv? Spørg dig selv. Kender du følelser, som du har skabt for dig selv, og følelser, som andre har skabt for dem selv? Hvis du tænker, det er forvirrende spørgsmål, når du ikke ved, hvad du skal svare, så læn dig ind i energien. Og bare giv slip. Og tillad, at der kommer en eller anden form for svar til dig. Det kan være, at der er nogle forhindringer, der skal ryddes af vejen. Tillad City of Light igennem denne fjerde dimension at støtte dig. Sådan. Kan du mærke, hvordan du udvidede dig på en eller anden måde? Vi har alle mange følelser. Det jeg spørger om er, kan du sortere dem fra hinanden, i stedet for at føle dem som en stor sky af følelser? Kan du sortere dem og forfølge hver enkelt tilbage til dens oprindelse? Prøv nu at vælge en stor følelse. En hvilken som helst stor følelse. Hvad der end kommer til dig i dette øjeblik, bare lad den komme. City of Light støtter dig, og vi passer på dig. Nu skal du bare observere følelsen. Ligegyldigt hvad det er, så fang det. Se hvad det er. Okay. Nu tager du følelsen og de billeder, som er knyttet til følelsen. Gør dem større. Se på det fra alle sider. Se og mærk, hvad det gør inde i din krop, specielt solarplexus. Dit solarplexus er ligesom skindet på en tromme. Det giver lyd fra sig. Når du slår på det med en trommestik, så siger det bum, bum, bum.
Tillad dig selv at læne dig ind i energien og ind i følelsen. Og bemærk, hvordan City of Light holder dig og understøtter dig, mens du undersøger følelsen. Er du okay? City of Light skruer op for energien. Er du begyndt at se denne gigantiske følelse? Virkelig at føle denne gigantiske følelse? Kan du finde ud af, hvor den kommer fra? Og hvordan den startede? Og kan du se, hvordan du kan forandre den ved at vide, hvor den oprinder fra? Kan du se, hvordan den vil gå væk, når du forstår, hvordan den kom her? Giv den en chance. Og husk at trække vejret. Træk vejret ind. Og mærk følelsen. Pust ud. Og mærk følelsen. Og mærk, hvordan City of Light er hos dig. Og energierne fra denne fjerde dimensions krystalværktøj. Hvordan det går ind og hjælper dig til faktisk at være i følelsen. Og indse, hvor den kommer fra. Eller hvordan den opstod. I det her safe space. Er du okay? Du er meget modig. Det er godt gjort. Træk vejret og pust ud. Sommetider er det hårdt og svært. Andre gange er det ikke så svært. Giv dig selv den tid, du har brug for nu. Hvis du synes, det er mere end det, du har lyst til at håndtere lige nu, så stopper du bare. Du kan sige nej tak. Og så sørger City of Light, at du kommer ind i et andet rum, hvor du kan modtage en balancering til dit nervesystem. Find tilbage til dit åndedræt. Mærk din krop. Find din vej tilbage til tyngdekraften. Mærk dine fødder. Hvis du vil fortsætte, så fortsætter du og lader læringen begynde. Når du ved, hvor følelsen kommer fra, så undersøg, hvordan du kan forandre denne følelse. Og hvordan du kan få den til at gå væk ved at forstå, hvorfor den dukkede op i dig i første omgang. Måske er der nogle handlinger, som du må udføre, og det vil mindske følelsen. Måske er der en eller flere, som du har brug for at tale med. Fortæl dem, hvor dårligt du har det med dem, eller med det, de har gjort.
Eller måske har du brug for at sige til en eller flere, at du er ked af det, du har gjort. Måske er der behov for at bede om tilgivelse, eller selv at tilgive. Det er helt okay. Det, der er vigtigt, er, at følelsen går væk og stopper med at hamre på trommeskenet i dit solar plexus. Læn dig lige ind i energien igen og følelsen ved de ord, jeg lige har sagt. Og mærk og arbejd. Måske har du brug for lige at skrive lidt ned, eller drikke lidt vand. Når følelsen er formindsket, passeret eller forsvundet, og det holder op med at hamre løs på din mave, så ved du, at du er lykkedes. Smil til dig selv, og vid, du kan gøre det på et hvilket som helst tidspunkt, en af disse følelser kommer igen, og begynder at køre rundt i din krop. Jo mere du gør dette, og arbejder med krystalværktøjet, jo hurtigere og mere effektivt bliver du til at finde oprindelsen eller kilden til det, der generer dig. Bemærk, hvor godt du føler dig tilpas nu. Afslappet og tryg. Du har gjort det godt. Du kan altid vende tilbage til denne øvelse på et andet tidspunkt ved at tage 4-dimensionskrystalværktøjet i hånden. Og denne øvelse eller meditation er skrevet af Dil, som er anker for Golden Child Energy. Jeg slukker for krystalværktøjet, og vi vender tilbage til City of Light-rummet, hvor vi får en balancering oven på denne her øvelse. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis du har lyst til det, at skrive et par ord i chatten om, hvordan det har været. Og om du er okay. Og bare tag imod denne her balancering oven på dit store arbejde. City of Light siger, at alle, der har været med, har gjort det rigtig godt. Der er nogen, der er blevet meget overrasket, som om, at der er kommet noget frem, som de overhovedet ikke havde forestillet sig kunne komme i spil. Og at når de nu mærker sig selv her bagefter, tænker Gud, kunne man virkelig arbejde med det? Altså som om der er en følelse af, at det ikke var muligt, og at det er blevet gemt væk i den tro, at der intet kunne gøres ved det. Så de siger, at der har været et element af overraskelse hos nogle af jer. Alle følelser, siger City of Light, har det allerbedst, når de er fleksible. Nogle følelser kan af forskellige grunde komme til at sidde fast, altså det vi kalder fastlåste følelser, og det er i virkeligheden en meget usund tilstand at være i. Men med denne her øvelse blandt andet,
der er andre øvelser også i City of Light, der kan man gå ind og begynde at bevæge følelsen og gøre den smidig og fleksibel. Og en smidig og fleksibel følelse er den allerbedste tilstand for en følelse at være i. Fordi når vi møder omverdenen, vi møder andre mennesker, vi møder oplevelser, så kan vores følelser ligesom blive presset, og så kan, hvis det her følelsen presset er her, jamen, så kan vi ligesom blive presset i følelsen, men så være i os selv, og ligesom trykke tilbage, sådan så det pres, vi kan modstå presset, og vi kan klare presset, uden at blive hylet ud af den. Og når vi laver denne her øvelse, så er det ikke meningen, at vi skal fjerne en følelse. Men følelsen vil altid være hos os. Vi har jo 1000 milliarder forskellige følelser. Men det, som det ligesom går ud på, det er, at vi kan rumme følelsen, også i vores solar plexus. Så følelser bliver ikke fjernet. Altså, når vi bliver multidimensionelle, og vi kan rejse i alle dimensioner, så betyder det, at vi også kan rumme alle vores følelser, og netop have den fleksibilitet i følelserne. Så en følelse, der sidder i solar plexus, den vil blive ved med at være der, men graden af, hvor meget den belaster os, eller tyngden af den, den skulle gerne blive lettere. Jeg håber, den her forklaring eller udlægning giver mening. Det er i hvert fald det, City of Light forklarer lige nu. Jeg tænker, at alle nu har haft mulighed for at sunde sig og for at drikke lidt vand og gøre sig klar til næste øvelse. For noget af det, der også findes i fjerde dimension, det er hele videnskaben, kan man kalde det, omkring mindfulness. Altså hvordan man balancerer sindet med mindfulness. For at støtte mindfulness ud fra den gyldne tidsalders perspektiv, der har Dill kodet denne ankersten med Golden Child Energy. Og den vil jeg tænde for nu, så du kan opleve, hvad den gør. Så nu lægger du måske mærke til, at energien ændrede sig igen. Nu er vi inde i Golden Child Energy, et aspekt, hvor vi arbejder med mindfulness. Det du måske lægger mærke til, det er, at vi er igen i det område med dine følelser og dit sind og alt det, der foregår der. Men på en anden måde, end da vi var i fjerde dimension. Nu er det mere Golden Child Energy, der er fremtrædende. For dig, der kender Golden Child Energy i forvejen, du vil kunne genkende Golden Child Energy i dette krystalværktøj. Måske mærker du en lettelse allerede nu. Der er nogle byrder, der bliver taget af dine skuldre. Det er et af krystalværktøjets spidskompetencer. Det er at lette byrder, ting der fylder
inde i vores hoved, ting, der kører i ring, ting, der er kørt fast, ting, der fylder for meget, ting, vi ikke kan overskue eller rumme. Det er også en projektudviklingssten, fordi når man arbejder med projekter, så mange gange har man 1000 idéer eller tanker på én gang, og det kan krystalværktøjet også hjælpe med at systematisere. Hvis du er klar, så vil jeg nu læse næste øvelse op. Og det er en anchor mindfulness øvelse med Golden Child Energy, som er skrevet af Dill. Du skal nu sætte dig til rette i en god stol eller lægge dig ned. Tag ankerstenen i hånden, hvis du har den. Og ellers så modtager du energien nu i denne her live udsendelse. Tag 3 dybe indåndinger og pust langsomt ud. Scan din krop og mærk, om der eventuelt er nogle spændinger, som du kan give slip på og gå dybere. Bare give slip. Tag endnu en indånding og pust langsomt ud, mens du nu retter fokus på ankerstenen i din hånd, eller her i liveudsendelsen på skærmen. Fokuser på stenen og undersøg den. Der findes intet andet her og nu end stenen. Lad dig suge ned i stenens intethed og ud i universet. Der er helt stille. Lyt. Stilheden giver dig plads til kreativitet, hvis det er det, du ønsker lige nu. Hvis der dukker en forstyrrende tanke op i dit sind, så parker den i et af de mange rum i ankerstenen, indtil du skal bruge den igen i en kreativ proces. Giv stenene klem med dine fingre og tag endnu en dyb indånding, mens du går dybere ned i en afslappet tilstand. Hvis der dukker en forstyrrende tanke op i dit sind, så parker den i et af de mange rum i ankerstenen, til du skal bruge den igen i en kreativ proces. Giv stenene klem med dine fingre og tag endnu en dyb indånding, mens du går dybere ned i en afslappet tilstand. Hvis der dukker en forstyrrende tanke op i dit sind, så parker den i et af de mange rum i ankerstenen, til du skal bruge den igen i en kreativ proces.
Giv stenen et klem med dine fingre. Og tag endnu en dyb indånding, mens du går dybere ned i en afslappet tilstand. Hvis der dukker en forstyrrende tanke op i dit sind, så parker den i et af de mange rum i ankerstenen, til du skal bruge den igen i en kreativ proces. Ofte vil du opdage, at det er i dette rum af intethed, at du finder løsninger på problemstillinger eller nye idéer til projekter, du arbejder med. Giv nu stenen et sidste klem med dine fingre og signaler til den med tankerne, at denne session er overstået. Vend nu tilbage til dette rum og din dagsbevidsthed. Jeg slukker for krystalværktøjet Anker. Og vi kommer tilbage til City of Light-rummet, hvor vi modtager en balancering for at afslutte de to øvelser, vi har lavet i dag. Men kom tilbage til dig selv. Mærk dig selv. Drik lidt vand. Hvordan har du det? City of Light forklarer, at dette er mindfulness, som man udfører den i den gyldne tidsalder. Og at det ikke kræver, at man kan meditere på en bestemt måde, eller at man skal på andre måder leve op til alle mulige forventninger, eller lave nogle bestemte ritualer. Men hvor det vigtigste egentlig er bare, at man er sig selv, at man er sammen med sig selv, og City of Light i det her space, og man kan være sig selv. Og jo mere man er sig selv, jo mere man slapper af med det, jamen jo bedre virker denne her mindfulness-øvelse. Så de siger, det er jo ligesom at vende mange ting på hovedet, altså i forhold til, hvordan vi måske har lært at meditere eller lave mindfulness-øvelser, som skal gøres på en bestemt måde for at lykkes, hvor at med de energier, som City of Light stiller til rådighed,
jamen der skal vi egentlig bare læne os tilbage, være os selv og acceptere os selv. Og så får vi så meget på den konto. Og det håber jeg, at du kan mærke ved det, vi laver i dag. At du er okay, og at den måde, dit sind og dine følelser er sat sammen på, at det er okay. Tusind tak til dig, der skriver i kommentarfeltet. Det er rigtig dejligt at få noget feedback på det, du oplever. Det fortæller også mig noget om, at energien når derud, og beskrivelserne når ud til dig på en måde, som du kan omsætte og bruge. Og prøv også lige at mærke, om du kan mærke, at det jeg sagde til at starte med, at City of Light altid sigter efter at balancere og styrke dig i din egen power. Om du kan mærke det. Kan du mærke, at der er mere plads til dig og dine følelser? Hvis du har lyst til at arbejde videre med krystalværktøjerne, så har jeg lagt link til dem i tråden. Og der er rabat på dem, 15% rabat og gratis porto, hvis du har lyst til at købe dem og arbejde videre. Det er højfrekvente krystalværktøjer. De er kodet inde i 5. dimension i City of Light. Så det vil sige, at de indeholder højfrekvente energier og frekvenser, som hører til den gyldne tidsalder. Og formålet er at hjælpe os som mennesker i vores ascension, altså i vores opstigningsproces, på en måde, hvor vi er balancerede og glade, og harmoniske, hvor vi ikke har ascension-symptomer, men hvor vi kan nyde vores ascension for det, som det i virkeligheden er. Og det er City of Lights fornemmeste opgave. Det er at føre os igennem ascension på en lykkelig og rar måde. Selvfølgelig er der altid arbejde, men jeg håber, at efter i dag, at du kan mærke, at selv at arbejde med følelser, det kan faktisk være en okay ting. Normalt som mennesker, så noget af det værste, vi kan forestille os, det er at skulle arbejde med vores følelser, fordi det gør så ondt mange gange, og det er besværligt, og det tager lang tid. Men jeg håber, at City of Light har demonstreret over for dig, at der er faktisk rigtig meget hjælp og støtte at hente, sådan så vi kan blive rykket videre, trygt og godt, er der en, der skriver. Tak for det. Det er lige præcis det, jeg prøver på at formulere. Jeg vil gerne sige tusind tak for, at du kom med i dag. Vi ses igen om 14 dage, hvor City of Light kommer med et nyt emne. Vi har nu arbejdet os igennem 1. til 4. dimension, som har hver sit krystalværktøj, der indgår i Earth Healing Dimensions sættet, og hvor at 4. dimension var den sidste. Det er nogle af de allervigtigste dimensioner for os at arbejde med lige nu, for at få knyttet os til jorden, moder Gaia, cellerne i vores krop, vores fysiske krop og vores sind og følelser
og ikke mindst det kollektive felt. Så det var afrundingen på det her forløb, og jeg glæder mig til at præsentere næste emne om 14 dage. Tusind tak for din tid og for din feedback. Bliv endelig hængende lidt og skriv lidt mere. Det er ikke bare til mig, men det er også til alle de andre, der går ind og ser denne her live på replay, at de ikke føler sig alene. Og mange gange, når vi sidder ved hver vores skærm, så kan man måske føle sig alene. Men noget af det, vi kan gøre for at opbygge en community, det er at dele. Og det er også derfor, jeg ikke laver lukkede Facebook-grupper, hvor man skal være medlem for at se de her videoer. Det er min faste overbevisning, at det hele skal være åbent. Det skal være let tilgængeligt. Man skal kunne komme og gå, som man ønsker det. Hvis man har lyst til at gå dybere i tingene, jamen så kan man så købe et kursus eller en workshop. Det næste, vi går i gang med, det er en 12-chakra-aktivering på Zoom. Det starter den, jeg tror det er 30. august. Det kan du læse nærmere om inde på vores hjemmeside. Det håber jeg, du vil gøre. Og hvis du føler dig kaldet, så er du velkommen til at deltage der. Men ellers så holder vi de her ting åbne, sådan så du hurtigt kan komme ind og være med. Helt uforpligtende, men ud af et ønske om, at du har lyst til at være med sammen med os andre. Så tak for dig, og tak for nu, og jeg glæder mig til at se dig næste gang. Ha' en fortsat god aften.